Morgen klokken 8:15. Jeg er ikke noget morgenmenneske. Jeg har været vågen klokken 8 i dag og blandet saft. Jeg var simpelthen ikke klar over, at der var 430 gram saft. Nej, sukker i sådan noget saft. Og så man drikker 10 af dem om morgenen. Det har jeg i hvert fald gjort. Og drukket 10 af de her. Det er altså 4 kilo sukker. 4,3 kilo sukker. Jeg var simpelthen ikke klar over, at der var så meget sukker i. Så fatter ikke, at min gamle mor, hun køber det hovedet til mig der. Tilsat 430 gram sukker per liter saft. Det er jo helt vildt. Jeg tror, det er nogenlunde det samme, som der er i den anden her. Det har de så skrevet ikke på den her. De skriver ikke udførligt. Der står ingredienser sukker, ja. Det gør det. Det står så ikke, der er endnu mere opblandet. Der er så endnu mere i den her. Der er 170 kilojoule per 100 gram, og her er der 180. Må ikke det er det samme, som der er 400 gram sukker i det her? De skriver det så her. Det gør det. De skriver til dem. Det har de så lige glemt, der skriver de bare så her, skriver de sukker. De skriver ikke, hvor mange gram det er. Så det er jo sådan noget lidt snyde lidt. Det problemet er, folk, specielt folk, der var lavt uddannet og sådan noget, de er ikke klar over, hvor meget sukker sådan noget, de indtager. Altså de fleste mennesker er vel klar over efterhånden, der er rigtig meget sukker i cola. Sådan en rigtig 2 liters cola. Sådan 2 liters cola, der kan måske være et halvt kilo sukker i og sådan noget. Altså klart, hvis man drikker 10 store Coca-Cola, 10 store 2 liters på en måned. Og skal vi sige, der er 500 gram sukker i, det kan være sikkert, der er meget mere. Bare der siger 500 gram sukker i en 2 liters cola, så får man altså 5 kilo sukker. En hver måned, bare via sit der cola, det er jo 60 kilo sukker om året, så der er ikke noget at sige til, at man tager på i vægt. Og så også, man spiser lørdagsslik oven i det også. Og så endda også, hvis man drikker kaffe og sådan noget, og lige skal have et par teskud fuld sukker i. Der er altså ikke noget at sige til, at man nærmest, at man indtager 7-8 kilo sukker hver måned, som man tager på i vægt. Så skulle man næsten løbe, skulle man cykle 100 km om dagen eller sådan noget. Så det må jeg stoppe med. Ja, nej, jeg stopper med det her blandet saft. Jeg skal have bare det billige koncentrerede saft her. Billig koncentreret saft. Det er det, jeg altid har købt selv, så det irriterer mig lidt, hvorfor overhovedet min gamle mor har blevet ved med at købe de her til mig her. Hun kan nærmest købe det. Jeg har drukket 50 af dem, jo. Men det er jo mit eget ansvar. Jeg skal tænke selv på, hvad jeg propper i mit hoved. Altså, jeg har bevidst køber jeg jo ikke almindelig sodavand, Coca-Cola og sådan noget. Det gør jeg ikke, fordi jeg ved, der er meget sukker i. Jeg drikker sådan set bare for at få et glas, og det er fint nok. Jeg drikker sådan noget zero her. Jeg tror dog, der er nok noget i. Det er altså selvfølgelig bedst at drikke vand. Jeg tror, der er noget sødmiddel eller andet i her. Det er ikke bare sådan, fordi der, det er sådan noget zero, man kan bare drikke 100 liter om måneden, uden at tage på, det tror jeg ikke. Men er man overvægtig, så er det selvfølgelig bedst at drikke det her. Er man ikke overvægtig og drikker en masse Coca-Cola, jamen så skal man nok blive det efter mange år. Det er klart. Begynder at bælge cola, når man er 15-16 år gammel. Og får 5 kilo sukker ind hver måned. Det tager altså nogle år at tage på i vægt. Nogle klarer det bedre end andre. Andre tager sig på i vægt stille og roligt hele tiden. Og så sidst bliver det jo langt over 100 kilo, 120-140 kilo. Som mig. Jeg har dog ikke været den store coladrikker, men jeg har så brugt smør på mit brød og sådan noget. Så det bliver jeg altså nødt til at droppe nu, fordi jeg er så over 130 kilo. Nødt til at droppe smør. Men nu har jeg jo betalt for de der fem pakker tilbage her. Så jeg må bruge dem. Og så drikker jeg selvfølgelig også det sidste saft.
drikker det saft, der er tilbage der, fordi nu har jeg betalt for det også. Så man er, så må jeg... jeg må bare drikke det saftevand, jeg plejer at gøre. Yes, nu klokken er jo engang lige om morgenen, men jeg har simpelthen bedt min mor må stoppe med at købe det der koncentrerede saft til mig der. Jeg var overhovedet ikke klar over, at der var så meget sukker i. Det var så nok derfor, det smagte så godt. Skål. Jeg har heldigvis ikke gået i det. Det er kun det sidste halve år så. Efter min mor har handlet for mig. Det er kun det sidste halve år, jeg har drukket de her. Men til gengæld så har jeg også fået... jeg har fået i hvert fald over 40 de her, så jeg har nok fået 20 kilo sukker. 20 kilo ren sukker har jeg fået bare via det her. Jeg har også taget på i vægt. Så det er slut med, med det der koncentrerede saft, og det er slut med smør. Også slut med sådan der, de der poser chips. Så med den her, som er nærmest sidst. Jeg bare ryger på vand og brød. Men det var bare sådan en lille video der. Vi har klokken, så altså, jeg er ikke noget morgenmænd, som sagt. Og klokken er ikke engang 9 nu. Det er anden nummer 2 video, jeg laver i dag her. Så